Hej, jeg hedder Annette Collin og er hår- og make-up-artist. I denne her make-up guide viser jeg dig 11 nemme trin til en naturlig make-up. Make-up'en er afstemt, så den passer både til mørkt og lyst hår. Når du lægger din make-up, kan du starte med at lægge en Kleenex foran på tøjet for at undgå, at make-up'en drysser ned. Inden du lægger den daglige naturlige make-up, er det vigtigt at starte med at fugte huden med en dagcreme, der passer til hudens behov. Så huden bliver blød og smidig og nem at arbejde med, når der skal til at lægges concealer og foundation. Til plukning af bryn holder du en pensel op langs næsefløjen, så den danner en lige linje fra den yderste øjenkrog og videre op til brynet. Pluk hårene foran penslen. Derefter holdes penslen fra næsefløjen langs den yderste øjenkrog og videre op til brynet. Pluk de bryn, der sidder udenfor. Fra den yderste øjenkrog lægger du penslen en tredjedel inde på brynet. Her kan du begynde at tynde brynet ud efter, for at gøre det smallere. Hvis brynet har et naturligt knæk, skal du følge det. Her er det vigtigt at stramme godt op i huden og trække brynhårene ud efter i groretningen. Til din naturlige make-up lægges en concealer rundt om øjnene og eventuelt røde pletter i ansigtet for at dække. Men også for at gøre øjenskyggen lidt mere holdbar. Efter concealer lægges en foundation. Jeg har valgt en mineral foundation med blandt andet ekstrakt af granatæble. Den holder på hudens friskhed og bevarer den sunde glød. Jeg lægger den altid på med en svamp, fordi det giver et soft look. Farven afstemmer du efter hudtonen på halsen. Med hensyn til pudder kan du vælge en type, der er løs og transparent, for at give huden et blødt og mat look, så den ikke skinner. Børst let hen over øjet med en mindre børste. Det vil forhindre øjenskyggen, som du lægger på senere, i at glide ud i de små riller på øjenlåget. Børst med en stor pudderbørste med små cirkelbevægelser rundt i ansigtet. Husk hellere for lidt end for meget. Med bløde, fine bevægelser lægger du til sidst de små hår ned i ansigtet. Dup forsigtigt din brynpensel i vaselinen og børst den let hen over brynet. Det giver et busket og råt udseende.
En lysgylden øjenskygge med lidt perlemor tones inden for den inderste øjenkrog og videre hen over øjenlåget og op langs med brynet. Ton den også langs med de underste vipper, fra den inderste øjenkrog og ind til midten. Derefter tager jeg en mokkafarvet øjenskygge med lidt perlemor. Den tones fra den yderste øjenkrog ind til midten og op langs med globelinjen, som er øjebenet, der ligger her. Ton også langs vippekanten under øjet ind til midten. Det samler farverne og giver noget intensitet til øjet. Jeg har valgt en sort creme eyeliner. Til den bruger jeg en eyelinerpensel. Penslen har et lille knæk for at gøre det nemmere at følge øjets form. Træk lidt op i øjet. Eyelineren lægges på fra midt på øjet og tones langs med vippekanten ud til den yderste øjenkrog. Den sorte mascara, der både løfter og giver volumen, påføres med små zigzag-bevægelser indefra og ud. Først når mascaraen er helt tør på de øverste vipper, påføres mascaraen på de underste vipper, så du ikke ødelægger den øjenskygge, du lige har lagt på. Husk igen med små zigzag-bevægelser. For at give ansigtet en smuk glød, har jeg valgt en 2-in-1 blush, som er koral- og honningfarvet. Den børstes på fra det højeste punkt på kindbenet og op til øret. Her til sidst lægger du en klar gloss på læberne. Det giver et harmonisk og naturligt udtryk, når læberne ikke påføres mere farve end den tone, de har i forvejen. Så er vi faktisk færdige. Smukt og naturligt. I anden del af denne video kan du se, hvordan du let og hurtigt kan ændre den naturlige dagmakeup til en smuk aftenmakeup, ved blot at give læberne noget mere farve og sætte håret i en flot og enkel frisure. Brug en læbestift i en mørkere nuance. Læbestiften påføres med en læbepensel, og husk at følge din naturlige læbekontur. Børst også lidt ekstra blush foran på halsen og brystet. Du kan samle dit hår i en hestehale i den ene side af hovedet. Hestehalen deles op i 2 lige store dele. Sno delene sammen og rul dem op i en knold. Hårnål holder på knolden. Som prikken over i'et kan du fæstne håret med et smukt hårspænde. Flot og glamourøst.